Det bliver en god mulighed, så det er Østrøm, der afslutter. Ny blokering her fra Vinderslev. Men det er gode ting fra Silkeborg. Rigtig, rigtig fin indlæg. De har ikke fået meget ud af dødbolden indtil videre. Hjemmeholdet Silkeborg. Der er en ny model, en kort en af slagsen, Østrøm. Adamsen svinger venstreben. Fra distancen. Når man står så dybt, som Sønderjyske gør i flere omgange, det her frispark, står de meget dybt foran Flø. Og så kommer de altså ikke ud til Tony Adamsen, som rammer den her bold rigtig, rigtig fint. Den tager altså, som du siger, ydersiden af stolpen. Det er godt sparket. Det er det virkelig. Silkeborg broderer på kunstgræsset. Det er et fint spil. Madsen og Adamsen. Okay, så er det måske derfor, han ikke har sat til på målet. Ja, der er forbedring. Og muligheder for det her er en, der godt kan sparke på målet i Lyng. Og der så vi et kontraangreb. Ja, slipper han godt fra. Ja, her kommer Lyng. Løbende ned og sendt en afslutning afsted uden saft. I første halvleg med 2-1. Silkeborg havde bolden 61% af tiden mod Sønderjyskes 39. Her Lind på kanten offside. Og ikke tegnet sit løb godt der, Lind. Nej, og der er ikke dømt offside. Og der ser vi jo også, jeg var lidt inde på, den her bane i første halvleg var knastør. Lind, det er fint. Lagt videre til Orasov. Orasov for at få Fly. Og Fly vinder igen duellen. Det er en stærk målmandspræstation, han har gang i. Hjørnespark, Silkeborg. Og det bliver fejlet. Silkeborg tager tiden. Helle Mattsson stanger den ind blandt venner og fjender. Ja, der har været nogle advarselssignaler for de her hjørnespark i løbet af særligt den her anden halvleg. De bliver slået så skarpt, så tæt under mål. Og den her gang, der er der altså gevinst for. Så er det slut i Silkeborg, og oprykkerne fra Sønderjyske. De præsenterer sig hederligt, men det er favoritterne fra Silkeborg, der vinder kampen, og det gør de efter.